Er det en otter? Måske. Det er en anden otter. Hvem? Thank you.
Den der. Nå, har du også været kendt, eller hvad? Men det er jo ikke ligefrem, fordi hun synes, det er underholden at forsøge at arbejde lidt, fordi hun får det dårligt, at der får det, og så i øvrigt have det dårligt. Ja. Og det er langt derude. Men det lyder lidt som om, at han er det. Det kommer ud til dig. Hvad? Det kommer ud til dig. Ja.